Hej, jeg hedder Bjørn. Jeg spiller Christian i Vild Smuk Ungdom. Jeg hedder Leo Thøresen, og jeg spillede Sebastian i Vild Smuk Ungdom. Det var, vi havde den badescene, vi havde, den var ret kold at filme, især når det der midt april og sådan noget, så det var svært at ligesom lade som om det var en sommerscene og ikke sidde og ryste og sådan noget. Den sværeste scene var nok den afsluttende scene, altså hvor det var virkelig sådan en klimaks i hele filmen. Max er syg, som Sofia siger. Velkommen. Meget mange store følelser, og altså for Sebastians, altså det var svært at sådan lige takle, hvordan, jeg skulle ikke være alt for aggressiv, fordi han lidt er den sådan bløde person i vennegruppen, og Christian, ro på. Han prøver ikke at skabe for meget konflikt. Det var nok også den sidste scene. Målscene take 10. Den filmede vi sådan sindssygt mange gange, fordi vi lige skulle have alting rigtigt, og også jo længere tid der gik, jo mere var vi sådan i karakter, og det begyndte virkelig at spille godt. Og det var sidste dagen, da vi skulle filme gravscenen. Der var vi færdige ved midnatstid cirka, og det var helt over i Jyllinge, så det var også en lang køretur hjem. Især fordi det var 14 takes, den sidste, så ja, det var lidt stramt til sidst, fordi vi var så trætte og sådan noget. Og det er derfor, det er en thriller. Når vi når til slåscenen, så kommer Axel så ind, som er han er høj fyr, han har spillet amerikansk fodbold, og han kommer bare trampende ind. Hvad sker der her? Og han holder endda manuskriptet i hånden, så jeg kunne ikke stoppe med at grine, da han skal stå og tro mig og læse op samtidig, i hvert fald. Axel? Det var helt klart den sjoveste scene at filme, synes jeg. Jeg tror, min yndlingsscene var den til festen, hvor Sebastian og Christian sidder, og han tør ikke helt at gå over til en pige. Hvor altså, Sebastian lidt viser meget sådan low-key, at han faktisk har følelser for Christian. Altså, det karakteriserer ham meget godt, Sebastian, og siger virkelig meget om hans karakter. Jeg vil sige noget sympati i hvert fald for Christian. Altså den måde han mister sin far, og så bliver gjort pinligt tilpas til festen, når han bliver slået. Så jeg vil sige helt klart noget sympati for Christians side i hvert fald. Så jeg tror filmen viser, at det er meget normalt at have de her følelser, som man ikke helt ved, hvordan man skal håndtere, som man måske fortrænger. Hold nu din kæft! Altså især i sin ungdom. Jeg synes ikke, jeg har set dig for, at du er også en af mine venner. Og så husk at gå ind og se Vild Smuk Ungdom. Den er mega god. De fik 12 for deres opgave. Så husk at gå ned og se den. Bjørn Rutter, out. Smuk ud.